Velkommen til Maneno. Hos Maneno er du ansvarlig for at passe på din helt egen drage. Dragens mor er nemlig taget ud for at kæmpe mod andre onde drager. Derfor skal du passe godt på den og sørge for, at den bliver en stor og klog drage. Måden du gør det på er ved at læse. Jo mere du læser, jo større og klogere bliver dragen. Med Maneno kan du læse overalt, og til sidst bliver dragen måske så stor, at den en dag selv får unger.